Og velkommen til World of Warcraft. Nu burde lyden være rigtig, rigtig god. Jeg havde lavet tre gameplay, hvor jeg havde optaget en lille smule, men det er bare noget lort. Og så det her, det er faktisk en episode 1. Skal jeg, eller skal jeg ikke? Og det er fordi, jeg vil gerne spille noget World of Warcraft. Jeg kan spille op til level 20. Og så kan jeg så ikke spille mere. Og så vil jeg jo så spille til level 20, og så vise det til jer. Men det er kun hvis I gerne vil, for hvis I ikke vil, jamen så spiller jeg bare for mig selv, så fuck jer. men det ville bare være hyggeligt, og der var så en som skrev, ikke World of Warcraft, fordi det er noget lort. Jeg ved så ikke, om det er, fordi du har prøvet det, eller om det er bare, fordi du har set grafikken og siger, at det er noget lort. Grafikken, det er noget lort. Altså, jeg kan godt lide World of Warcraft. Jeg har spillet det i en halv år, cirka. Og jeg synes egentlig, at jo, grafikken, det er noget... Ja, det er sådan lidt op og ned. Jeg synes, grafikken, den er god, men den er også dårlig. Det er nok, fordi det er sådan noget talfilms-agtigt noget. Og jeg synes grafikken, den er fin nok, når den er bygget op på den her måde. Så synes jeg, det er fint. Men jeg hader det der med, at de laver alle de der, når de laver en ny DLC eller noget andet. Hvad hedder det? Ekstra park noget med nye maps og sådan noget. Så overdriver de altså lidt for meget, synes jeg. Og det synes jeg, det kan de sgu ikke være bekendt. Nu skal jeg lige sådan noget der. Opgave. Jeg bruger sådan en quest hjælper. Det er i World of Warcraft, og så har jeg prøvet noget ind selv. Fordi jeg er ikke norp, men jeg er ikke særlig god til engelsk. Og jeg vil sige, at det engelske ispind, det er faktisk meget enkelt. Meget nemt. Man skal bare lige bruge lidt tid på det. Nu er der en, der er en. Og jeg spiller som Hunter, og jeg hedder Blanco. Det lavede jeg i en af de andre episoder, og nu har jeg altså skruet ned, og så nu har jeg så ikke tjekket, om lyden er god, og hvis lyden er noget lort, så tror jeg, når jeg dropper den til sidst, så begynder det lige at blive lidt pinligt. Men alle de indstillinger, som jeg har nu, det er noget, som der var i 3'eren, episode 3, og den var fin nok, men nu må jeg jo droppe det, fordi det snakkede jeg om alt muligt andre ting. Okay. Der var du. Yippie! En æren, det er altid godt. Man skal altid huske sin æren. Altså, jeg synes, World of Warcraft, det er faktisk ret så sjovt, hyggeligt og sådan lidt afslappende. Jeg plejer altså at høre Anders Madison eller en eller anden, sådan bare sætte en eller anden musik til eller noget. Så plejer jeg heller ikke at spille på fuld scream, altså. Det er faktisk første gang, jeg gør det. Eller næsten. Der var. Sådan den der. Og det... Var det der? Ja, det var det åbenbart. Hehe. Det er godt at tage alle opgaverne derovre. Det havde jeg ikke gjort før. Nu skal jeg lige se på skærmen. Det er langt. Nu skal jeg da også lidt mere spændende i det her gameplay forhåbentlig. Fuck mig. Intet sted. Jeg skal herop. Så har jeg købt nye headset. Wow, metal. Ligesom at slå på en klok. Men jeg har købt nyt headset, og det er simpelthen noget lort. Lyden forsvinder nogle gange derfra, så skal jeg tage stikken ud, og så skal jeg tage stikken ind igen. Og så, nej, lyden kom ikke ind. Det gør den sådan cirka 3 ud af 10 gange eller noget. Så kommer lyden tilbage bare ved at gøre det. Og så må man lukke spillet ned, og så lukke det helt op igen. Og jeg aner simpelthen ikke, hvad det er, og det har været psykodyr. Jeg har købt en headset før til 900 kroner, og det var Razer. Det var faktisk en rigtig god headset, men det computeren kunne ikke finde noget som helst. Den kunne ikke finde min mikrofon, eller lyden, det kunne den godt finde, men mikrofonen kunne den ikke finde ud af. Så hver gang jeg optog sådan noget, så kunne den ikke finde noget som helst. Ingen gang min kamera.
Så det hjalp jo strålende, altså. Oh, wow, shit. Livin. Meget hold livin. Hvad er jeg livin? Jeg vil livin 0. Forhold til det. Åh, nu er tak. Danke. Nu gik jeg så forkert. Kan jeg godt kravle op der? Ja, ah, det kan jeg nok. Det kan jeg ikke. Det er ikke ligesom Skyrim. Nå, så går jeg bare videre. Udenom bjerget gør vi bare. Ej, så de måtte jeg så aflevere igen. Eller aflevere. Og så fandt jeg også de her headset med lys over alt muligt. Dejligt, dejligt. Så kan jeg også se i mørket. Men det, så det, og de koster normal pris 1500. Wow. Men jeg fik det 1200 kroner, fordi de har prisgaranti ude i Elgiganten. Det var dejligt. Men så er det så det med lyden og det. Og problem også med lyden, det er, hvad var det? Det var lyden, den er ikke særlig høj, når jeg skruer på max med alt lyd, som der overhovedet er. Så er det bare sådan noget normal skodlyd. Og hvad fanden hjælper det? Altså, jeg vil have noget vum lyd. Og det hjælper jo ikke noget, hvis lyden den er bare, hvad sker der? Og man prøver bare i hærdet på at skrue helt op, og det hjælper bare nada. Det er jo ikke sjovt på nogen som helst måde. Der er langt. Jeg er der lige om lidt, Om to minutter, sådan cirka. Men jeg synes World of Warcraft, det er et afslappende spil, hvis man ikke har lige har lyst til at spille Battlefield eller en eller andet voldsomt, så er det her faktisk ret beroligende. Så og så kan man lige høre musik, og nu er det så en mig selv, jeg skal høre på. Dejligt. Åh, det er så skønt at høre på sig selv. Nu har jeg lavet en update video, hvor jeg fortæller, at det går af helvede til herhjemme med, at det er min mor, hun er kommet på hospital. Fordi at, ja, det er sådan en lille smule privat, men alligevel, ja det er det jo, det er jo noget hjemme hos mig her. Vi regner med, at hun har fået, vi troede først, at hun havde fået en blodprop i hjernen. Det er det så ikke. Så nu er min mor og min far og min søster lige taget ud for at se, om det er, hvad det er. Hvorfor jeg ikke tager med det, ikke på grund af, at jeg skal spille eller noget. Det er, fordi jeg skal ned og handle og lige ordne nogle ting. Ned og aflevere penge og lidt af det værd. Og ned og købe nogle afslappende piller, fordi jeg har simpelthen såret lort, så kan det være, at min far også skal have noget. Det er trods alt hans kone, min mor, som der er kommet i hospitalen. Og vi aner intet om, hvad det er, som der er sket. Og det er simpelthen det frygteligste i hele verden. Så ja, nu bliver jeg lige selv lige lidt ked af det der. Ja, bum bum, hvad skal jeg snakke om? Man må jo prøve at holde humøren op, hvis man selv begynder at blive ked af det og trist og sådan, jamen, så bliver det bare meget, meget værre. Det er nok også derfor, jeg er begyndt at spille lige nu, det er nok også det rigtig, rigtig dumme, fordi hvis jeg har det trist og har det rigtig dårligt, og det har jeg jo med det her med min mor, det er frygteligt, men man er nødt til at prøve, om man kan holde humøren op. Ja, så er jeg også blevet en lille smule forkølet. Kom sgu godt. Så det er frygteligt. Det skal vi jo selvfølgelig ikke snakke om. Det er jo glade dage og sådan noget, når man laver en gameplay. Det skal jo ikke være triste dage, især når det er en gameplay, som det skal vise. Jamen, det kan godt være sjovt at lave det her. Fordi jeg ved godt, der er nogle WoW-hater. Men det, som jeg synes, der er irriterende, det er, at det er dem, som der har prøvet World of Warcraft. What the fuck? Så kan man da ikke svine en spil til, hvis man aldrig prøvet det. Så er der nogen, som siger, jamen, grafikken er da dårlig.
Ja, okay. Men det er også alt det andet, man skal kigge på. Det er opkvistene, og at man har samarbejde med nogen. Det er faktisk rigtig, rigtig sjovt. Det er faktisk en af de sjoveste spil, som jeg har haft, hvor jeg spiller sammen med andre. Det er hyldende morsomt. Nu ved jeg ikke, hvor jeg skal. Det er faktisk hyldende morsomt at spille World of Warcraft sammen med andre. Lige med hvordan jeg kommer op. Nej, World of Warcraft er rigtig, rigtig sjovt at spille sammen med andre. Det er faktisk en af de sjoveste spil, som jeg har prøvet. Også fordi det der er de der dungeon ting, hvor man skal ned og kæmpe mod boss og sådan noget. Det er fucking sjovt. Jeg har aldrig oplevet noget sjovere. Og så skal man selvfølgelig kunne finde ud af det. Og så er det alle de der nobber, som der har prøvet at spille World of Warcraft, men bare ikke kan finde ud af det, og så siger de alt muligt. Det er dårligt, det er fordi de ikke selv kan finde ud af det. Så kan jeg godt se, at det er sgu ikke særlig godt. Hvad er det, jeg skal? Nu begynder det at blive sjovt, det her. Skal jeg slå nogle monster i? Nej, det burde det ikke være. Det burde bare være... Jeg fatter... Hat af, hvad jeg skal. Skal jeg derop, eller skal jeg ikke? Næh. Skal jeg være derovre? Hvorfor gør jeg sådan noget? Næh, nej, må være med derovre. Kigge. Kom så med dig. Jeg skal derop, tror jeg. Så tænker jeg, hvorfor skal jeg derop? Der er noget, som plinger. Hvorfor kan jeg ikke zoome lidt længere ind? Jeg står der inden. Der er en eller anden deroppe. Men hvad, det ved jeg så ikke. Hold nu op. Please, hjælp mig. Hvorfor er der nogle spillere, der lige er i nærheden, som vi lige kan hjælpe? Hvorfor fuck angriber du den? Hold op med det! Goddammit. Svært siger. Hvor er det, jeg skal op? Jeg er helt sikker på, at jeg skal op. Så finder jeg ud af lige om lidt. Det skal jo skumme ned. Men hvis det er fordi, man skal slå nogen ihjel, så plejer det at stå der. Jeg kan få en fed taske! Jeg kan få en fucking fed taske! Taske. Hvad er det, en taske? Jeg skal nok finde ud af det. Lige pludselig, bang, så kommer den. Ja, det som der nok også er galt med World of Warcraft, det er så tidskrævende. Så siger man tidskrivet. Det kan da ikke være tidskrivet, men bestemmer du selv, om man vil spille det, eller man ikke vil spille. Ja og nej. Fordi spil er så fedt, så bliver man afhængig af det til sidst, hvis man virkelig bliver opslugt af det. Det er en rigtig, rigtig fed online spil. Det er en af de bedste, vil jeg sige. Nu prøver jeg lige at gå herover og se, der er en sti heroppe, kan jeg se. Der er en sti lige der. Hold nu op med det der! Goddammit, jeg må bare droppe. Så klarer jeg en anden quest i stedet for. Man behøver nemlig ikke, der er ikke en historie på den måde, man skal følge, og det kan jeg godt lide ved spillet også. At der ikke er en mission,
kan man sige, i spillet. Og det er også det, som det gør, at det er måske lidt ærgerligt, der ikke er, fordi der er faktisk en fed historie i World of War, nej, i Warcraft. Den har jeg faktisk også altid tænkt på, at det om jeg skulle lave en gameplay over. Men det dropper jeg, fordi nu er jeg i gang med StarCraft, og jeg ved ikke, om hvor mange mennesker, som der overhovedet gider at se det. Og jeg skal heller ikke begynde at lave alt for mange af dem. Ellers bliver det bare en katastrofe. Altså, jeg har heller ikke lavet StarCraft en stykke tid. Jeg ved godt, at jeg sender dem ud, men det er fordi, jeg har jo optaget dem alle sammen i længere tid. Dermed. Dumhus. Nu skal du ikke begynde at sige, at jeg er forkert. Godt nok alligevel. Nej, det var det. Det er hernede, vi skal. What the fuck? Der er en opgave dernede. Laus. Oh shit. Fæk. Bjørn. Okay. Nej, to opgaver på en gang. Nå, men tak fordi I så med, og hvis I gerne vil se World of Warcraft, og nu skal I tænke på, at det er jo med, at jeg snakker og også nogle sjove ting eller noget, så skriv i kommentaren, og hvis I siger, at det er noget lort, så gider jeg ikke se. Jeg vil have en forklaring på, hvorfor I gider at se det. Det plejer til at hjælpe rigtig meget, også for mig, fordi så, nå okay, ja det er også rigtigt måske, ja okay. Og så kan jeg så ændre det måske. Måske lige det med grafikken, hvis der er nogen sådan at brokkes over det. Men i hvert fald, så må I have en rigtig, rigtig god dag. Se sammen.